lytter til Momentum News, en podcast af Momentum. Her får du et overblik over de seneste udviklinger og tendenser i bilbranchen. Velkommen til. Det er mandag den 3. november, og du lytter til udgave nummer 17 af Momentum News. Mit navn er René Tønder. Jeg rådgiver om strategi og forretningsudvikling i bilbranchen og er helt uafhængig af branchepolitiske og mærkemæssige interesser. Formålet med denne podcast er på sådan cirka et kvarters tid at præsentere dig for interessante nyheder fra ind- og udland for bilbranchen fra ugen, der gik. Fokus er fortrinsvis på emner af strategisk karakter. Til denne episode har jeg fra strømmen af nyheder, artikler og analyser valgt følgende emner. Den globale bil er død. Det skrev Børsen om i den forgangne uge, og det skrev jeg faktisk om i tidsskriftet Momentum for godt 3 måneder siden. Kurserne på bilaktierne svinger voldsomt. Jeg prøver at forklare hvorfor. Der sælges nu flere kinesiske end sydkoreanske biler i Europa, og det vil fortsætte. Og så slutter vi med nogle ret opsigtvækkende betragtninger fra Carlos Tavares, den tidligere topchef i Stellantis. Som trofaste lyttere, og dem er der efterhånden mange af, og tak for det, vil vide, så taler jeg uden manuskript. Så jeg tager forbehold for, at der indimellem lige kan være en dato eller et tal, som jeg husker forkert. Men det er simpelthen bare sjovere for mig at gøre det på den måde, og giver forhåbentlig også dig som lytter en mere autentisk oplevelse. I den forgangne uge havde Dagbladet Børsen en længere artikel med overskriften "Er den globale bil død?" Men de, der følger den strategiske udvikling i bilbranchen, havde nu faktisk ikke behøvet at vente på denne i øvrigt udmærkede og lange artikel. Fordi allerede i augustnummeret af tidsskriftet Momentum skrev jeg en artikel om fuldstændig samme emne og kom egentlig også frem til de samme konklusioner. Og hvad er det så for konklusioner? Jo, man kan sige, hvis man kigger, bilbranchen er jo det, man kan kalde et storskala game. Medmindre man er Ferrari eller noget i den stil og har marginaler på 40%, så er det et spørgsmål om skala. Og det vil sige, at jo flere biler man kan sælge på verdensplan på den samme platform, med nogle ganske få homologeringer på lokale markeder, men grundlæggende den samme platform, jamen jo mere konkurrencedygtig er man, jo flere enheder har man simpelthen at sprede de meget store udviklingsomkostninger ud på. Så det giver meget mening for de helt store producenter. Det kunne være Toyota, det kunne være Volkswagen, det kunne også tidligere være for eksempel General Motors. Det er så et lidt mindre selskab i dag. Men det giver meget stor mening for dem at kigge på verden globalt og prøve at lave en verdensbil. Ford havde det faktisk også. Ford havde jo den her Ford, jeg mener den hed Ford One strategi, som egentlig gik ud på, at man på personvognssiden i hvert fald skulle have de her verdensbiler. Volkswagen har prøvet det samme, Toyota har sådan set også prøvet det samme. Og i nogle år i den der globaliseringsbølge og 00'erne, og vel egentlig også op til indtil for ganske nylig, måske helt op til corona faktisk, der var det en rigtig fin strategi. Det er det så ikke rigtig længere. Og så kan man sige, hvorfor er det ikke det? Jamen det er det fordi, og det her det bliver selvfølgelig meget simplificeret. Verden er på bilbranchen, muligvis også inden for andre brancher, men nu er det bilbranchen, jeg jo taler om, ved at blive splittet op i, hvad man kunne kalde 4 markeder. Der er Kina, der er USA, der er Europa, og så er det man kunne kalde resten af verden. Og det er selvfølgelig fuldstændig forkert at sætte så mange store lande i Indien for eksempel, og Brasilien og så videre i sådan en boks, der så bare hedder resten af verden. Men igen, for at simplificere, så kan man sige, at vi har de 4 markeder, vi har de 4 regioner. Og de 4 markeder har, ikke mindst inden for bilbranchen, udviklet sig meget forskelligt de seneste 5-10 år. Hvis vi starter på verdens største bilmarked, Kina, som vil ramme de der 28 millioner personbiler i år, jamen så er det elektrificering, det de kalder New Energy Vehicle, som, det skal man lige være opmærksom på, også indeholder plug-in hybrider. Det udgør godt 50% af markedet nu og fortsætter stadigvæk. Så overskriften på Kina er elektrificering. Det kan man ikke ligefrem sige, det er i USA. I USA, der er det mere, der kan overskriften måske være protektionisme,
tolvmurene, altså at man lukker sig om sig selv. Man stiller store tolvmure op, først og fremmest over for Kina, men sådan set også i et vist omfang over for europæiske og sydkoreanske og japanske producenter. Selvom Trump nu i vanlig stil jo er ved at rulle nogle af de der toldsatser lidt ned. Ikke desto mindre, så vil man have, at produktionen i USA er lokal, og at, at man er inden for murene i USA. Og samtidig har man jo rullet den her såkaldte Inflation Reduction Act, eller den del af det, som har med tilskud til elbiler tilbage. Det gjorde man her ultimo september, og det betyder jo også, at salget af elbiler nu er crashet. Jeg tror her i oktober var det nede på omkring 5% af markedet. Så det vil sige, at USA er et isoleret marked, som er et ICE-marked, altså forbrændingsmotormarked. Det er også et pick-up truck-marked, og det er meget forskelligt fra resten af verden. Og så har vi den tredje region, og det tredje største marked, og det er Europa. Og det er jo sådan lidt en blandet ting, hvor noget af det er elektrificering, og noget af det stadigvæk er forbrændingsmotor. Vi prøver at finde ud af, hvordan vi skal forholde os frem mod 2035, og det her CO2-mål, man har sat der. Og som nok jo, det har jeg vendt tidligere, i stigende grad forekommer lidt uambitiøst. I øvrigt i den sidste emne i denne podcast, som er Carlos Tavares, så kommer han også ind på det emne, men det vender jeg tilbage til. Men i hvert fald, vi har et lidt mere blandet billede. Vi har jo også sat tolvmure op over for kinesiske elbiler på helt op mod nærmest 50%. Så på den måde har vi jo ageret sådan lidt, eller man har gjort i USA. Men samtidig, igen, hvis man skal sætte en overskrift på, så er overskriften i Europa, jeg har sagt vanen tro, det er jo regulering. At vi prøver at regulere os til de resultater, også inden for bilbranchen, som vi gerne vil have. Kina, elektrificering, USA, protektionisme, og Europa, regulering. Og så har vi så resten af verden, og igen, store markeder og vækstmarkeder jo, og så videre. Men man kan alligevel godt måske sætte en eller anden form for fælles overskrift på den, og den fælles overskrift, den er pragmatisme. Og det er simpelthen, man går ikke helt så meget op i de der grønne mål, som vi gør i Europa. Man har ikke den statsstyring, som man har i Kina. Man har ikke den tilgang til markedet, som man har i USA. Man vil grundlæggende, og nu forsimpler jeg det meget, bare have nogle forholdsvis billige, robuste biler, som kan opfylde deres formål. Så det vil sige, at vi har nu 4 meget forskellige regioner, og det betyder, at det der med at producere en platform og sælge dem i 3, 5, 7 millioner enheder, og så på den måde få nogle meget store skalaeffekter og nogle lave omkostninger, det kan man simpelthen ikke gøre længere. Og det betyder grundlæggende, at strategien for især de store producenter og dem, der ligger udenfor, altså igen Ferrari og så videre, det er et andet game, jo grundlæggende skal ændres, og det kommer jeg faktisk også ind på i næste punkt, at det er en årsag til, hvorfor at aktiekurserne på bilaktierne svinger så voldsomt, som de gør. Men man er simpelthen nødt til at skabe, lokale versioner af de biler, man laver. Volkswagen har jo for eksempel deres In China for China-strategi. Det har jeg også nævnt i en tidligere podcast, at den har kineserne så er jo egentlig ved at efterligne ved at have en In Europe for Europe-strategi. Men der, hvor man jo er og især de europæiske producenter, men sådan set også andre, i en strategisk skrueklemme, det er jo, at man så samtidig for det første skal man vedligeholde mange forskellige typer drivlinjer. Man kan ikke bare gå over for eksempel til ren elbiler. Det har Volvo og mange andre fundet ud af, det duer ikke. Så man skal have ICE, man skal have plug-in hybrider, man skal måske også have mildhybrider, og man skal have elbiler, og det skal man have i en lang periode fremover. Og det er dyrt at holde flere forskellige linjer, opdateret og kontinuerligt investere i det. Og samtidig kan man heller ikke, bruge de samme platforme rundt omkring på de forskellige markeder. Og alt andet lige gør det jo, at med mindre, at man laver fuldstændig om på sine produktionsmetoder osv., at produktionsomkostningerne stiger. Og så kan man sige, at i den situation, så må man jo sætte priserne op, og lade de højere produktionsomkostninger gå videre til forbrugerne. Det kan man ikke. Og det kan man ikke, især på grund af Kina. Det har jeg også været inde på tidligere. Kina, på grund af deres voldsomme produktionskapacitet, de kan producere 50 millioner biler om året. Næsten dobbelt så mange, som de rent faktisk sælger. Så er der et kontinuerligt, nedadgående pres på priserne. Og det vil sige, igen meget simplificeret, man står med en udvikling på produktionssiden, som egentlig
alt andet lige give højere omkostning, men samtidig har man en situation ude på markedet, hvor at priserne er for nedadgående. Og det betyder, at man bliver presset fra begge sider, igen primært de europæiske, men ikke kun de europæiske, men man bliver presset fra begge sider og står derfor over for enorme udfordringer med at optimere produktionen, lave om på sine distributionsmodeller og så videre. Men i hvert fald for at runde af, så kan man sige, at den globale bil død. Ja, det er den, og det skrev jeg som sagt om allerede for 3-4 måneder siden i tidsskriftet Momentum. Så husk at læse det. Nu brugte jeg en del tid på at tale om den globale bils død, så den her del af podcasten bliver forholdsvis kort, altså omkring aktiekurser. Men de to ting hænger jo også sammen, fordi det jeg nævnte i en forrige del, det er jo den her strategiske tvinge, som bilproducenterne står i. Og det betyder, at der er stor usikkerhed. Usikkerhed skaber volatilitet, altså kursudsving, og udsving i det hele taget, og det er også det, vi ser i aktiekurserne. Vi har set det her specielt i forbindelse med aflæggelse af regnskaber for tredje kvartal. Der er enkelte, som stadigvæk ikke er kommet med deres regnskaber, men alle har aflagt deres salgstal, så derfor har man et rimelig godt billede. Og der har været meget store udsving på den baggrund. Det mest markante var Volvo, som i forrige uge kom med et regnskab, som sådan set ikke var imponerende på salgssiden, men de omkostningsreduktioner, man havde sat i gang, er begyndt at virke, og det vil sige, at man blev positivt overrasket på bundlinjen, og da forventningerne var banket helt i bunden, og der var sikkert også nogen, der havde shortet aktien, som så lige pludselig skulle ud og købe den tilbage. Det betød i hvert fald, at kursen steg med over 30% på en dag, og det er jo ret markant. Vi har også set andre lignende markante udsving. Vi så det for et par uger siden i USA, hvor General Motors og Ford kom med deres tal, og for tredje kvartal, og egentlig heller ikke specielt gode, men igen meget lave forventninger. De tager store afskrivninger på deres elbilforretninger, som de jo godt kan se, de ikke rigtig kommer til at tjene penge på i USA. Men deres indtjening på tunge brændstofstugende SUV'er, den buller stadigvæk derudad. Så begge aktier steg faktisk på sådan noget 8-10-12% på regnskabet. Det, som de her store kursudsving jo er udtryk for, altså udover det, jeg nævner med usikkerhed, det er jo, at man simpelthen, aktionærerne er i tvivl om, hvilken vej markedet bevæger sig. De er i tvivl om de eksisterende aktører, de kan agere inden for de her nye rammer, herunder det, jeg nævnte under den globale globale bils død. Og det betyder, at man generelt, på nær lige Tesla, som bliver prissat som IT-selskab og ikke som bilproducent, værdisætter langt de fleste bilselskaber meget lavt på det, man kalder PE-værdi, som er målt på, hvor meget man er villig til at betale for 1 krones eller 1 euros, eller hvad det nu er, overskud. Og når sådan en PE-værdi er trykket langt ned, så er det klart, så er forventningerne så lave, at går det så bare lidt bedre, så kan det give nogle markante udsving. Og vi har også et stort kursfald, blandt andet, det har jeg nævnt i podcasten i seneste uge, med Ferrari, som faldt 14% på en dag. Vi har også set Porsche fald, og enkelte andre. Stellantis faldt i går 10% på deres tredje kvartals regnskab. Så det egentlig bare i bund og grund er udtryk for, det er, at usikkerheden er enormt stor. Det betyder selvfølgelig også, og jeg skal skynde mig at sige, at det her ikke er ment som investeringsrådgivning, men jeg følger jo bilaktier meget tæt og rådgiver også nogle kunder omkring det investeringsscenarie, der er inden for det område. Faktisk kan du følge på månedlig basis, lægger jeg ud på LinkedIn sådan en oversigt, der viser, hvordan indtjeningen, eller rettere sagt afkastet, har været på bilaktier i den forgangne måned. Men ja, volatilitet, det er jo ligegyldigt, om det er udsving på priser på biler, eller et udsving på aktier på bilproducenter, skaber jo også muligheder, og der må man sige, der er muligheder for både at tjene, men absolut også at tabe penge i øjeblikket på bilaktier. Men den langsigtede strategiske usikkerhed består. Og vi skal selvfølgelig også have lidt Kina med i denne udgave af Momentum News, fordi september måned, hvor vi jo nu har de mere detaljerede tal, var jo faktisk en rigtig god måned for de kinesiske bilmærker. Især i Storbritannien, og det gør måske, at nogle gange vi lidt overser, hvad det er, der er ved at ske, fordi de er jo ikke med i EU-tallene. Men Storbritannien er jo så også samtidig et billede på, hvad der ville ske, hvis det var, at man ikke havde
toldsatser på kinesiske elbiler, fordi det har man nemlig ikke i Storbritannien. Og derfor er de kinesiske biler ved at tage op mod noget, der ligner 20% af markedet. Faktisk MG, som er forholdsvis store i Storbritannien, har nu de første 9 måneder af i år solgt cirka lige så mange biler i Europa som Volvo. Men uden for Storbritannien, der er det i stedet hybridbilerne, plug-in hybrider, som trækker salget nu for de kinesiske producenter på det marked, eller i det segment har de nu 15% af markedet. Den her udvikling betyder, at i september måned, der gik de kinesiske producenter for første gang nogensinde forbi de sydkoreanske. Vi har jo sådan, man kan jo tale om forskellige milepæle, og det er ikke fordi, jeg skal overdrive betydningen af denne milepæl, men på samme måde som der var en milepæl for et par år siden ved, at Kina blev verdens største bileksportør, og overhalede både Japan og Tyskland, jamen så har vi så måske en ny lille milepæl i den europæiske bilindustri, nemlig at de kinesiske mærker er større end de sydkoreanske, altså Hyundai og Kia. Og det er jo et billede, som utvivlsomt bare vil fortsætte. Det er måske også afslutningsvis værd at bemærke, at Chery-mærkerne Jayco og Omoda, som jo lige er blevet præsenteret på det danske marked af NCG, Nick Christiansen-gruppen, faktisk også gør det rigtig godt, og det er også især i Storbritannien. Alene i september måned solgte de over 18.000 biler. Det er noget mere end for eksempel Geely gør med Polestar og deres forskellige mærker. Så egentlig ikke så meget overraskende i billedet andet, end at stille og roligt erobrer kineserne markedsandel, og man kan sige, at et marked er jo per definition altid kun, en markedsandel kan jo kun samlet være 100%. Det er kun, hvis man lægger salgsforventningerne hos importørerne for det næste år sammen, man kommer på et marked over 100%. Så det betyder jo, at ja, det er måske stadigvæk sådan nede i de encifrede markedsandel, men det betyder jo, at resten af markedet, som især de hjemlige producenter, altså europæiske producenter, skal konkurrere på, jo bliver mindre, og det betyder, at konkurrencen bliver hårdere. Vi slutter af med en gammel kending i bilbranchen, nemlig Carlos Tavares, som jo har været CEO for Stellantis, indtil han blev smidt på porten for et lille års tid siden i december sidste år. Men han har nu skrevet en bog, og den er indtil videre kun udkommet på fransk, så jeg har ikke læst bogen. Men det, jeg har læst, det er et længere interview med ham i Financial Times, og det var i hvert fald interessant. For man plejer jo at sige, at det er fra børn og fulde folk, at man skal høre sandheden, men vi skal måske tilføje fyret topchefer også, fordi nu kan han jo snakke frit. Jeg tror godt, han er klar over, at han ikke kommer tilbage til... Han er 67 år gammel, så han kommer jo ikke tilbage til branchen på det niveau her, så han kan tale frit, og det må man sige, at det gør han så også. Interviewet starter ikke overraskende med hensyn til de kinesiske bilproducenter, hvor han konstaterer, at de mere eller mindre vil overtage verden og vil ende op som redningsmænd for de europæiske bilfabrikker, som nu ellers vil komme til at stå tomme. Han konstaterer, at da man lavede samarbejdet med Leapmotor, der vidste han godt, at før eller senere, da årsagen til, at Leapmotor gik ind i det samarbejde overhovedet, det var, at de på en eller anden tidspunkt faktisk ville ønske at overtage Stellantis. Det lyder måske lidt voldsomt, men det viser jo noget om, hvor stærk han mener en position, at de kinesiske producenter, de kommer fra. Så konstaterer han sådan forholdsvis lakonisk, at 2035-målet omkring at i praksis at forbyde forbrændingsmotorer i EU undoubtedly, altså utvivlsomt, som han siger det, ikke kommer til at ske. Han konstaterer også, at det var sådan set fordi, at det troede han længe på, at det ville ske, at det var derfor, han blev fyret, fordi han blev ved med at tvinge Stellantis i den retning. Og fair nok er han så også inde på at sige, at der er blevet investeret 100 milliarder euro i at nå det her mål, som så efterhånden ret åbenlyst vil blive lavet om. Og hvem skal så betale det, spørger han. Det kan jeg jo godt forklare til ham, fordi apropos indslaget før omkring bilaktier, det er aktionærerne, der er kommet til at betale det. Og han tror, at der faktisk om noget, der ligner 10 år, kun vil være 5-6 globale bilproducenter tilbage. Han mener, at det er Toyota. Den ligger sådan lige til højben, kunne man sige. Han er også varm på Hyundai og BYD, og sikkert også, som han siger, en anden kinesisk producent, Geely. Han nævner ikke nogen af de europæiske, og faktisk er han inde på, at Stellantis
frygter han sådan set lidt faktisk kommer til at blive brudt op igen, fordi forskellene mellem det er, igen meget på det, jeg snakker om i det første, med den der globale bils død, at forskellene mellem det amerikanske marked, hvor Stellantis jo har en væsentlig del, vil sådan rundt regnet halvdelen af deres globale forretning, med Ram, pickup trucks og Jeep og så videre, er så markant forskellig fra Europa, at han har svært ved at se, at Stellantis egentlig fortsætter som et samlet selskab. Så man må sige, at han holder sig ikke tilbage, og jeg tror, man skal se hele hans tilgang til bilbranchen på omkring det her med, at der kun er en 5-6 store globale tilbage, og hvad der kunne ske med Stellantis og så videre. I den der prismalle, det perspektiv, han jo selv tidligere har gjort opmærksom på, hvor han ser bilbranchen som sådan en Darwinian struggle, altså en survival of the fittest, eller måske snarere som jo egentlig var det, Darwin sagde, the survival of the most adaptable. Og der er han jo så åbenbart ikke sikker på, at det gælder for europæisk bilindustri. Jeg ved ikke, om bogen bliver oversat fra fransk til engelsk. Det håber jeg, for jeg kunne egentlig faktisk godt tænke mig at læse den. Det er ikke, fordi jeg er fuldstændig enig i det, han siger, men jeg synes, det er nogle meget interessante betragtninger. Det var, hvad jeg havde valgt at tale om i denne uge. Vi er tilbage i vores vanlige kadence, det vil sige ugenligt, og det vil sige, at næste episode bliver så mandag den 10. november. Jeg vil lige afslutningsvis gøre noget reklame for Momentum LinkedIn-siden. Faktisk den artikel, jeg nævnte indledningsvis omkring det her med den globale bils død, som jeg skrev en analyse om for 3 måneder siden, den ligger jeg ud på Momentum LinkedIn-siden, så der kan du læse hele analysen der. Så følg os på Momentum LinkedIn, og så kan du løbende få nogle af de her ting, jeg også snakker om i Momentum News, serveret på skrift og lidt dybere analyseret. Hvis du har ris eller ros eller kommentarer til Momentum News, så skriv endelig til mig. Skriv også gerne, hvis du har forslag til emner, jeg bør tage op, eventuelt i et særskilt temaepisode, noget som jeg måske i hvert fald næste år vil begynde at dykke lidt yderligere ned i. Men skriv til mig, og det kan du gøre på e-mailadressen rené@autoinc.eu, og derudover vil jeg opfordre til at følge mig på LinkedIn. Tak fordi du lyttede til Momentum News. Podcasten udkommer 1 gang om ugen, og du kan finde mere information på sakui.dk. Vi høres ved.